Hej alle sammen, velkommen til den her video, eller short, eller hvad filen der. I dag, der har vi sådan 3 Obsidian Flames pakker her. Det var det ikke. Men hvorfor føler jeg, at det er sådan... Fire Energies! Pit, du holder den meget skævt, sådan. Det er bare fordi, jeg er meget skæv. Jump! Nej, prøv lige at vise det kort, det er fucking nice. Det er faktisk rigtig dejligt. Oh my god. Hvorfor føler jeg, at de her kort er meget sejre? Among Us. Seismito. Abolivia. Plaffen. Hollow, det var Hollow. Team Start Oj! Round. Er du? Jeg troede kun det. Jeg troede, det var den sidste. Er der ikke 2 Hollow til den der? Nå. Okay, jeg troede, det var bedre. Okay, Gita. Nå, sådan der. Hvis man godt kan lide at skyde sig selv. Nå. Er det stadig bare ind til det back? Ja, det er det. Vi viser kokort bagefter, så hvis I lige baser den en gang. Jeg kan lige tage sådan en mand. Og så er det... Skal vi gætte på energy? Ja, vand. Grass. Okay. Jeg var tættest på. Jamen, du er også den, der havde været mest i fare. Ja. Jeg var stadig tættest på. Kakaret. Papinat. Gør sådan her. Det var faktisk. Lillepop. Lillepupsi. Crab Crawler. Mange er der tilbage. Der er et par tilbage. Skammery. Vogtrio. Damanitan. Vi skal nok lige lære det. Oj, Hollow. Chandelor. Chandelor. Det er faktisk en luk. Chandelor. Men er der... Oj, jeg tror usiden er ude. En normal som mig. Nej, jeg tror ikke, der er noget. Nej. Det er ikke nok. Der er lidt. Nej, det er ikke noget specielt. Fucking pis. Ikke dårligt. Grass. Jeg siger vand igen. Så, hvad var det første? Charmander igen. Det vil jeg gerne have. Dratini. Olish. Swablu. Kamarup. Paldian. Plotsire. Granbull. Bronzong. Oj, Hollow 1. Hollow 2. Vent. Bro! Vent lige. Det er det samme. Ej! Nora, han fik, var det samme. Jeg fik også Charmander i begge mine pakker. Fuck, det er nogle yes, man. det